Lukas, nu er klokken 2:30. Seriøst allerede? Ja. Fedt. Hvad så? Og hvad skete der med katten? Jeg først gad den med os hjem til sidst. Det er sådan, vi stod 20 meter væk eller sådan noget. Den skuffede os til sidst. Men så fik jeg den taget op. Det var ikke sådan, jeg jagtede den eller noget, men... Åh, det gjorde vi. Hold kæft. Jeg tog den op. Hvad gjorde du? Okay. Her, Lukas. Nu er klokken 2:30 om natten. Slap af. Er vi i gang? Den opfanger detaljer meget godt, Lukas. Hvad mener du med detaljer? Du har zoomet helt ind, du har. Få mig lige at se. Okay, vi griner af en nu. Ja, okay. Åh, der kommer mange franklip, hvad du så siger. Det var svært at gøre det med. Men den skal i skabet. Bliver det mest awesome med mig. Det kommer bare. Okay. Okay, slap af. Hvad er Okay. Nej. Jeg prøver bare at lade være med at grine. Ja, du skal ikke sige. Undskyld, men jeg prøver bare lige at falde lidt. Det lyder bare som om, du fik vildt hår. Hold nu kæft. Hvad det kom i ordet? Oh my god. Du nædsus. Okay. Jeg skal ikke snakke med den stemme der. Nej, det skal du kraftede, men ikke. Så griner du jo også. Du griner også? Ja, men det er sgu da... Hvad synes du om mig, Mac? Du er da meget flot. Det er jo godt. Okay. Lukas, nu kommer vi for os.